Det er flot, hva'? Mm. Jeg tror, der er mad nu. Kommer du ikke med ind? Vent lige. Der er noget, jeg godt vil vise dig. Stop! Den er der næsten, Nadia. Du skal bare øve dig lidt mere. Så husk at sætte ringen rigtigt. Sådan der. Det er vigtigt, at øve. Den mægtigste kraft, det er at kunne kontrollere en andens vilje. Jeg kan da klare alt. Kom nu med hjem. Jeg tænker, det allerede er i aften. Og alt er klar. Bror, kom her. Kan jeg godt? Nadia! Stop det! Tænk, hvis nogen ser det. De tager dig med, hvis de finder ud af det. Undskyld. Mor har ret. Magi er farligt. Så du kan kun bruge det, hvis det virkelig gælder. Lind! Jeg må hellere hente isbærsaften. Det kan ikke være dem allerede. Mor. Det her er bare noget, jeg bliver nødt til at gøre. Du tog din tid, Val. Du får, hvad vi skal bruge, når vi når frem. Hvor skal I hen med ham? De nordlige portaler er blevet ustabile igen. Og vi er ikke nok soldater til at holde alt den ondskab ude alene. Du skal nok passe godt på deres søn. Lind, du skal blive her! Bare rolig. Jeg kommer snart tilbage igen. Lind! Nadia! Nadia, Men far kom ikke tilbage. der er ikke mere, vi kan gøre, skat. Mor, jeg skal efter ham. Jeg kan stoppe ham. Du kan ikke stoppe en soldat. Og hvis du prøver, så bliver du straffet. Men mor, jeg kan stoppe ham. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Du må aldrig bruge magi. Jeg vil ikke miste flere børn. Men hvad med Lind? Hvis du holder hemmelige ting hemmelige, så har du og jeg intet at frygte. Det er kun du og jeg, der skal. Nadia! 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 Kom, Freja. Nadia, tag hjem nu. Kan jeg ikke. Lad min bror gå. Du kan klogest i at tage hjem, tøs. Ikke uden min bror. Selv hvis jeg ville, kunne jeg ikke lade ham gå. Jeg har min ordre. Så tag mig med. Tag hjem, Nadia. Mor har brug for dig.
Du kan heksekunster, hva'? Sidste chance, Troels. Vend op. Ordre. Lin, jeg kan ikke uden dig. Læg det. Læg det. Læg den. Nadia. Det har vi jo snakket om. Du kan jo bare komme og besøge mig så tit du har lyst. Men det er ikke det samme. Der er mange ting, der ikke er det samme. Men så bliver det noget nyt.